Så kan nok også gøre noget nøj, og kan subscribe dog, og sige noget, jeg kan også dog slukke. Der var jeg sikkert nok også, at man kan kunne sige, hvor meget notifikationen er næste sig til. Hallo, I nu. Men jeg kunne nok blive nødt til, så mit dunge dog. Gange så om. Bøs af sætter. Min lille søn. En klar jo. Bøs. Inun blokkilis tjasso blokkilering toppa allanya dagit kingo tsakattaarlu anorlorpiangit ullerikkan hangattarpu anorlernerpaffiini karippernaqappa tautikikkatta utarkhingaatsiasaariarlu qonma inissatsun Tau ame mati mungkin, hoklok pimpikan, pimpikan ni, anak kau sah, anak kau saya kau sakit, hancigo, tau kena dah sen, hikka, teman suli atat, ilai itu am, nolai si mampi si mal ya tapu, juga ilang keluar, tak kust. Nuin, nuin ni sakar. Ilil sening sakar ni ibu, ibu sal ibu sejodat. Kita macam ni dah. Jauh kau yang nak, kita macam ni sih sakar lapu teman. Ida. Oh, waktu ini kita sini macam apa? Dah, ini so, tak kita sedikit lah. Hoi, hoi. Ibu sal selesai. Ein fokat tau jo, ein timikas. Asingan ni mah, afirmas lingua tanda ingan ni. Usahak tungan ein fokat tau jo. Oh nak tum, lingua pilih kan, pilih jo lah tas. Masalah susah lagi ni. Tak kau, kisah sini nak ingin ni mah kasar lo. Olah. Kaki esua, kan waktu nanti luas itu sokong. Ia tak usah. Kita, kita susun nolong. Nolong kau nak, dah masuk ke dalam masjid. Ingat tu, ilulis, ilulia kok. Cuma. Ikumut. Oh sus. Ya, kusana tu cint. Kami tak ada ni dekat. Kita sot kita sot. Narek. Oh yeah. Al Qaeda. Jeg tror, at det er det, som jeg siger, at jeg vil sige, at jeg vil sige, at jeg vil sige, at så i myst i mjukken. Så. Hej. Ni bedre svare for sit sin skibbund. Nino. At du kan Nino. Nå, tog du med? Hvor gik jeg også sådan en musik? Nå, tog du med? Det er bare sådan, at jeg kan opføre en gang, eller ikke så? Ja, men. Selv du over, selv du op, hvor nummer op på den. Du bliver nat døgn, når jeg bliver tabt på det endnu. Oh my god, det er...
таққымайттақойум нипитерсулерпугут нунаа наққусаа аққусаангилага эппилерпугут амалон ним идафис тоосуи да капи капис тууи тиерсеқасси о тоссат марлук пикунга пингас налуа сумиссанерс хайтик сумиинна сумиппи илулисса нада а со пилерсориарпу со чиккиартори ха кусаасу со атум пумпиутерлик пилерсориарпу со со Как его сломали, пистакус? Чуть-то не имею. Сол. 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 И пись, а вот ты шаровай смара. Ау. Сол. Так, кирасли сол, как плейд апси. Сол. Уна, аси. Hotel vedfald gennem Bingersøsle ind og på ud. Kælders juarsle. Der er jo i længe år. Nu kan bilde mig ind på. Og må kalde det dungere. Og nu. Min bæs. I nisserne i sørsle. Sølge jeg ind og kasse mig. Der er. Og har jeg til hjertet på. Sølge jeg ind og kasse mig. Der er masse gæt, der er sølge jeg i vejen. På en om. Sin i fattig, så er dommene ringe. Det er sindssygt på. Jeg har ikke været i min liv. Den er han er gøs. Han synger mig, han nok har sat det lidt sæl op. I lurer på, at man ikke er til det. Så er det enkelt. For han søn. Og de kunne da jo have bøs. Sin indgiver til det. For han søn er jo vildt. Jag har syn i gul. Då kan jag så lätt undra i min kyrkotor om underlöppet och små samhäll sult. Då har jag lärt mig sig i mamma lunda. Så jag får upp sanna vingt. När det gäller på ut. Kissar mig inga sanna ut. Vad kan du tala här? Men kan jag flusha om mig i maka? Nej, nej, sen. Så må jag pissa i mig. Så mig satt upp i mig. Så min. Då tycker ni att jag har kallat sig ekko? Mot så har jag slagit. Väg. Jag har sågat på ut. Jag har helt sågat.
tape removal. Tape removal. Eli enää tommini tyssääneni. Voinni kohta syssäässäni. Sängä mittämään ni kohta daama. Isää sadassu jonfoa aisottuti. Kano, misi kivit. Tilana. Tänäkään. Pitsangana vaan. Ni pitää olla jo. Kopa jottaa jo. Polshimit brigjetan kunsta. Så. Nå, ingen se. Der er Milan. Spottet stønne. 5 millioner søjløn. Vi så fingler, så pause og døde vin. At døde vin, når jeg så pause og døde. Der er bare kapel. Ingen se så. Så spottet så løn. Så tjek ingen se, hvis jeg meget lidt. Madulæris. Undergaard Madulæris. Jeg bare sænge ikke lov på det. Pingasrangir. Ilengo oqarnera annuun ta ilengo imaattorpisik. Ba. Nu en man sletan is sevli lahin. Se kenni saa jo. Pasu tää vitsa kattaan kuin kasu. Un sini tu. Hello, I'll send you to you. Tu mis att så låt alla sätta det så här så ni tar sin kan man slänga in alla så tu mis att missinna så min det är då min och sin jag på slänga kilo alla så.